Hey YouTube, Nok 98 her, og en kammerat. Dag, jeg hedder Niklas. Ja, dag. Vi er begyndt at lave let's play. Men det skal vi jo lave nu. Vi er pisse gode til spillet. Simpelthen. Det kører bare for os. Det kører bare. Simpelthen. Jeg er i gang med at hugtrære det hele. Og det er pisse irriterende. Jeg ved, man ikke kan få mit temper mod herude. Ej, vi snyder ikke. Vi er søde. Det kunne vi ikke finde på. Vi er søde og rare mennesker. Ja, nærmere aften, så er en lille ting. Bug. Bug, hvad for bug? Nej, det bugger for mig. Vi kører helt perfekt. Hvad? Vi kører helt perfekt. Jeg er nødt til at køre sådan på virkelig dårlig render distance, så det ikke. Så kan jeg slet ikke holde lortet op. Jeg tager det ved siden af dig. Hvor er det? Okay. Sådan! Kom så. Det tager lang tid. Jeg har en diamond dag. En total skidt. Wow. Ej, så røg jeg ned igen. Altså, det gik så skide godt for mig. Vi tager halvdelen hver. Ja. Ej, vi skal næsten bygge huset heroppe. Det var meget sjovere. Det okay. Ikke. Ej, og så kommer jeg med min lille stone. Skynder du dig, eller? Så vi ser dem lige lave på kur over på den anden. Nå ja, jeg mangler sådan det øverste. Jeg er sådan, for at gøre kun det jeg kan nå af den af. Så når jeg ikke resten. Hallo. Hallo, nej. Jeg nåede hele min del. Næsten. Og så hallo. Halvdelen 3. Jeg tror jeg er faret vildt, man. Jeg hader de her jungler, jeg er faret helt sådan vild. Jeg ved godt hvor vi bor. Nå, så skal jeg bare ind til dig. Hvor? Nej, så du er også faret vildt. Nå, du er der. Nå, ja, nu ved jeg hvor vi er henne. Vi bor lige heromme. Det vidste jeg godt. Og så sådan en svømmehal. Au! Du trampede på mig. Det gjorde jeg. Fuck it. Fuck it. Vi skal lave masse her. Nu kommer det sjove. Nu skal vi tage lidt guld. Det skal jeg nok også bare lave. Det er ikke så svært. Sagde du det sjove det kom? Ej. Ja, der skal ligge skuld. Ja, guld det er hyggeligt. Det er så hyggeligt. Jeg skal næsten ud og farme køer nu, og så sådan en Chandras våben allerede. Hvorfor en køer? Moo! Lortekøer. Vi skal også lave sådan, hvad det hedder, rusjebaner eller sådan noget. Det kunne være så fedt lavet. Så skal vi bare have masser af guld. Upsi, der var lige kan du ikke fjerne, du har en diamond eggs? Jo. Upsi. Sådan. Det er sådan starten på huset. Og så skal vi også have fjernet de her væg. Så skal det også være 3 her. Simpelthen. Det er bare så hyggeligt sådan en lille hus. Kill alle de steder. Det er også totalt godt det her. Og der er ikke, vi skal bare passe på at der ikke, fuck, ja, det er ikke dirt jeg skal lave. Nej, jeg finder kul. Nej, kul det er godt. Det er super. Kul det er sort. Jeg har fundet en udgang. Ej lort, så det er jo ikke et bjerg, hvis der ikke er sådan noget indtil. Der er hul i vores hus. Hvad er det for noget? Hvad er det for et lortehus, man, når der er hul i? En fuck it. Fuck it hus, man. Den er bare lidt sådan rundt om en parkour. Bare. Gør det sådan. Det er meget smart. Ej, så nu ikke noget lys. Har ikke nogen torch. Og jeg har 2. Det har jeg også. Og så gør vi sådan en der, og så en der. Bum. Sådan. Nej, så vi lige noget 3 på. Vi fjerner der i jord. Derude til. Sådan. Så tager jeg den nederste. Nej. Hvad laver du, mand?
Det var dig, der satte den der. Ej, det var sgu da ikke mig for helvede. Det er sådan noget, kunne jeg strikke den på. Nå, så kan vi komme op ovenpå os, eller hvad? Ja, bare, eller nu laver jeg bare sådan en minitag. Eller så skal det her være sådan en anden sal. Ja, ja. Vi går længere ind, eller så laver vi bare det her til sådan... Fuck, jeg fejler, mand. Det er ikke min skyld. Så skal vi... Nå, jeg skal kraftigt lige sætte home, det vil nok være en god idé. Ja, sådan, at du dør lige om lidt, og sådan skal løbe det hele forfra. For jeg kan altså ikke finde tilbage. Home set. Det er faktisk lige her, hvor jeg står. Lige her. Se mennesker. Der! Spammer noget for meget. Så Vi skal lige gøre det sådan rigtig på. Nej! Min knapper sætter sig fast, jeg bliver ved med at hoppe, jeg gør ikke noget. Okay, nu er den stoppet. Så kan du lære det. Ej. Bøs. Lille fække. Også det skal også til. Det var det hele. Nu laver vi sådan 3. Sådan. Sådan. Se så fint som det bliver. Nej, sikke fint. Ja, nu er jeg ikke mere 3. Ja, det har han 3. Ja, ja. Nu har jeg 4 stacks 3. Gør vi sådan her der, og så der, og så der. Nu lader du bare lige mesteren bygge det her, fordi jeg har sådan nogle byggeskills. Byggeskills. Byggeskills, altså det er bare sådan noget. Jeg har yber 7 massageskills. Så bygger vi noget her, og så var der også noget der, og så er det sådan en 2 der, og så er det sådan 1, 2, voilà. Og så skal vi sådan have, vi skal lave noget hegn. Gør vi den her, der har vi en masse pinde. Så skal vi, der er goldepinde, jeg skal prikke folk med penge. Pinde det er bare godt. Det er det bare. Okay, sådan. Og så har vi lavet noget fence. Men først så skal vi lige fjerne det her. Skal vi? Fjerne. Alt skal væk. Det er sådan noget. Fra skråt til slot. Simpelthen. Ej, jeg skal lave sådan en fra skråt til slot intro. Minecraft edition. For skråt. Har du ikke en diamond? Nej. Har du noget? Ja, jeg skal... En skål. Nå, jeg har 4 dier. Det er sjovt. Ja, vil du have en? Ja. Let's go. Jeg kan lide, når du kaster den, så kommer du maven på dig. Det er sådan, det kommer ud af min navle. Og jeg skal også lave en til mig selv. Så har vi, hvad fanden hedder den? Diamond spade. Tror jeg. Ej, vi skal også lave, jeg ved ikke hvordan man laver anvil, men det skal vi også lave, fordi så skal vi sådan give dem navne. Hvad for nogen? Man kan give, man kan lave anvil, og så kan man ændre navn på dem og alt sådan noget. I min skal hedde den store Higgemand. Frækkert. Eller den frække boner, og så skal det være... Den frække boner. Og vent, og så jeg skal I fjerne den der også. Sådan. Og så går vi ned der. Vent, jeg skal lige se. Ja, har lige der noget forkert her. Og så gør vi sådan her. Det er sgu ikke godt. Vi laver en dobbelt der, gør vi. Det er lige det vi gør. Wow. 2 der. 2 der. Og se, så skal vi bare sådan 2 der. Prøv at se, så er der allerede bygget noget hus. Nej. Åh nej. Nej, det er fint. Take it. Du behøver ikke savne mig over, jeg ved godt, at jeg er lækker. Altså, du ligner sådan en total biker, Jens, med det der, som du ser ud. Så er der bare mig, jeg er sådan ekstra sej. Du har et headset på en... Jeg er en creeper hoodie. Creeper heaper. Nu skal vi også lige lave 2 døre, det vil også være meget smart, så sådan ikke alle kan gå ind. Prøv at lægge mærke til, at der er mega sejt, når der er Chesterpack på. Men er ekstra lækker, når man har sådan noget. Simpelthen. Gør vi sådan her, dør nummer 1, så sætter vi lige en dør nummer 2, og så laver vi lige... Dør nummer 2. Dør nummer 2, altså 1, 2 dør. Den der ikke kan finde ud af at tælle, det er sådan 1 dør og 2 dør. Og Ingen 3 dør. Der er ikke 3 dør, der er altid 2 dør i en dør. Ja. Yeah. Og så gør vi sådan her, det her.
Nej, huset er blevet så fint. Du er fin, du. Jeg ved godt, jeg er så Du er fin, du. Du er fin, du. Du er fin. Du er fin. Du er fin over. Du er fin. Ja. Nej, det går helt... Det går pissegodt, altså. Det er camping skills. Ej. Det er sådan... ja, camping. Camping skills. Det laver vi, når vi er på camping med mor og far, du ved. Ej. Ja. Niklas og Mikkel på arbejde. Altså, vi er ude at camp. Vi er jo i en jungle. Det er sådan Robinson. Minecraft Edition. Robinson ekspeditionen. Wow! Jeg skal lige finde noget. Der er lige noget. Jeg skal nok finde her, ikke? Så kan der ikke noget. Der er en creeper, må jeg ikke kunne dræbe den. Udenfor? Hvor udenfor? Jeg snakker om dig for helvede. Nå. Boom! Så bare sådan der, jeg tænker, creeper, fuck også, mand. Og så kan jeg glemme at kigge mig selv i spejlet. Og creeper, hvor der? Det er så hårdt at være creeper. Alle hader en. Bare fordi man kan sige på. Jeg vil have et skin, hvor jeg er en pige. Nu vil jeg lige lægge det jeg har, og så vil jeg tage noget mad, og så vil jeg gå ud og finde mere mad. Okay, så laver jeg vores hus yber cool. Ja. Jo, vi skal lige lave farm også egentlig. Vi skal også have nogle fakler. Nakker lige de 2 iron. Og så laver jeg sådan en iron hole. Gør vi sådan her. 2 sekunder, så godt lige lave nogle pinde, ikke? Nogle pinde. Så, og så den her, og så, ja. Du står i vejen for mit arbejde. Så skal vi lave sådan, sætte jord. Har vi ikke noget dirt, eller har jeg egentlig det? Ja, jeg har. Det er sådan en stack, så bygger vi sådan lidt ud af her, og laver sådan, lige her. Det går meget fedt. Okay, ingen fakler, det havde du ikke. Jeg har, ligger det ikke, når jeg har en stack på mig eller noget. Så vil jeg godt have dem. Vil du det? Vil du have min, hvordan? Nu vælger de jo af munden på dig. Det er sådan, jeg har bare ondt. Jeg lider af fakkelsyndrom. Fakkelsyndrom. Jeg har det bare med at spille fakler op. Jeg har det ikke så godt med det. Og det værste er, at de tænder, så det gør pisse ondt, når jeg brænder mig altid af halsen. Så det er alt det rygeri. Puha! Puha, altså rygning, det er bare så usundt. Simpelthen. Hash det er meget bedre, det skal I holde jer til. Ja, altså hash det er sundt. Altså. Og så dufter det af græn. Ja. Hash det er træ. Jeg må jo tage ud af ryge og græn, du i her. Det kan godt ryge på. Weed, det er græs. Okay, så er vi næsten færdige, ikke? Og I må også gerne sniffe mel. Ja, mand. Og men I skal nok bare ikke putte deres boller. Det kommer nok ikke til at smage så godt. Jo, mel og boller. Har du aldrig hørt om melboller? Det smager faktisk af helvede til. Ja, jeg synes bare, det er ulækkert. Vand og mel. Hvem fanden gider sidde vand og mel? Ja, kødboller er de meget bedre. Ja, mand. Sådan på ordentlige fede nøjser. Ja. Men har vi noget med jern egentlig? Jeg har en. Nej, men det er ikke det. Jeg skal lave det lige nu. Så bare lige lave noget, så vi kan lave en spand, så vi sådan kan hjælpe mig over at lave sådan en lille vedfarm. En spand? Jeg har gang med at lave en. Jeg skal bare have sådan en træ. Thor. 97, 1997. Nå. Så når vi bare har, så gad han bare ikke være her. Nej. Bliver det bange for os? Vi er pissefarlige, det er det vi er. Det er det vi er. Du ved godt, jeg har lavet en chest, hvor der ligger en masse ting i, og fakler og det hele, ikke? Så må du lave. Jamen det skal du have en krammer for, nu kommer jeg lige og krammer dig. Giv mig en krammer. Giv mig en krammer. Kom her. Sådan, så laver vi lige en spand. Den der siger, der er masser af ting i. Var der ikke masser af ting i den? Sådan, så fylder vi lige op med noget vand. Sådan. Whoopty. Fylder op med nogle. Haha. Det er det. Whoopty. Se, han går også bare ud igen. Ja, det er ikke gider, det er fordi der ikke er så mange på. Det er sådan, det er fedt der ikke er mange på, fordi så bliver det bare bedre for os. Ja.
Vi er så nære, vi gider ikke købe en server, vi låner bare en af hinanden. Vi hugger andres, vi cracker den simpelthen. Ja, vi cracker koden, som der ikke har kode på. Så havde jeg ikke noget ved. Ja, men vi skal finde zombie spawner, så vi også skal lave sådan en XP farm, fordi dem kan jeg godt lave. De er så nemme. Havde du ikke en diamond pickaxe? Jo. Vi er nede af farm, var du nede af mine? Men er mine? Ellers enten skal vi gå ned af mine, eller så skal vi gå ud og samle mad. Jeg går sgu ud og samle noget mad først. Jeg har et svært så graver jeg huset færdigt. Det skal ikke være sådan, det må godt være en lang tunnel. Så vi sådan bruger togbaner for at komme frem og tilbage. Først så skal jeg lige finde ud, for den her jungle er så irriterende. Irriterende. Det er irriterende. Jeg skal bare sådan komme sådan noget i den anden ende af Minecraft, selvom Minecraft faktisk er uendt. Respekt til ham, der har fundet af det, man. Det er bare røv, fordi det er kortet. Det er kortet slutter nemlig på et tidspunkt. Når du lige får prøvet. Ja, altså jeg lavede kedet mig på et tidspunkt. Jeg havde sådan lavet min egen sådan let's play, som jeg aldrig sådan rigtig fik i. Ja. Så sådan lavede jeg en fra starten, og helt ned til den anden ende. Det tog sådan 4 timer at lave. At lave sådan en lang mine. Sådan lang eller sådan en lang skinne. Og så... Jeg har engang lavet med Worlded, så har vi bare fløjet med over 1000 km i timen. Og så har vi bare sat rutsjebanen til 2,5 timer at køre den, eller 1 time og 58 minutter at køre den. Ej, hvor fedt alligevel. Jeg tror vi fløj 10 minutter med 1000 km i timen. Snap. Jeg har fundet 2 får. Fedt, så er der snart lave senge. Det er sådan, når, så kan vi også miste natten, når der ikke er nogen på. Så skal vi bare fuck af. Bare fuck af, mand. Fuck af, mor. Ud af mit hus. Ude af vores server. Sådan i ninja serveren. Kylling. Gud. Bare gammel sådan en næsemad. Har jeg skrevet noget chat? Er der en admin? Hvad skal du have, mig? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror ikke overhovedet, der er nogen på den her server overhovedet. Altså, den ser virkelig død ud. Jeg har fundet en fucking ko! Fundet en fucking ko? Du er bare en fucking ko. Hvem mig? Kan du ikke lige give os bøger? Chelsea-drengen 60. Han lyder gammel. Ja. Det er sådan ordentligt. Det er faktisk min bedstefar. Skal du kritisere min bedstefar? Ja. Nå nej, det er jo 69. Undskyld. Ej, det er okay. Det er jo alt er tilgivet. Du er ligesom alt jeg fra Paradise. Oh my god, der er du tilgivet. Du er tilgivet. Du er tilgivet for at have dolket mig i ryggen og svine mig til på tv. Giv mig dig, Eiffeltårn. Jeg ser overhovedet ikke Paradise alligevel. Fuck. Jeg synes ikke det er sådan... Jeg vil se folk der er dummere end mig selv, så ser jeg på min søster. Nu var ikke til min søster, nu når det her kommer på YouTube, men... Ej, sådan noget, det kunne jeg slet ikke finde på overhovedet. Jeg finder mange grise, mand. Her er så mange svin. Så der er admins, men de er bare ikke på. Altså jeg håber også, der var nogle admins. Nej, jeg har fået en Snapchat. Jeg håber ikke, det er sådan... Har jeg også fået det? Nej. Nu begynder det at blive dag. Vil du snappe med mig? Skal vi så snappe billeder af vores tissemænder? Ja. Ej, pis mand, min kan ikke engang være på billedet alligevel. Det er sådan... Jeg er nødt til at sætte den for sådan 3 km afstand, for at den kan være i billedet. Jeg vil have regnorm. Ej, hvor er her bare mange dyr. Det kan godt lige være, der er mange dyr. Dyr? Du er bare sådan, du er bare et vilddyr. Hvilket vilddyr? En ko. Jeg er så glad for, at jeg har den der set home, fordi jeg kan i hvert fald ikke finde hjem herfra. Bum! Ej, du er bare en Nej, grisen nu frem. Jeg skal finde sådan en stack af det der grisemad. Hvordan? Okay, jeg har 18 grisem ting.
Og jeg har 4 stykker læder, og jeg skal bruge 3 stacks. Så det skal nok gå fucking dårligt. Jeg skal bruge 3 stacks til. Det er så vi kan lave de der bøger. Og de der læder der? Fuck, jeg har fundet en endermand, og den er fucking hvid. En hvid endermand. En hvid endermand? Jeg har lige mødt en fucking hvid endermand. Endermander? Endermand. Ej, man, det var bare noget enderlort. Jeg tror ikke, de fik om 10 minutter. Ej. Så bare sådan til, vi lige begyndt på Let's Play. Kan vi ikke gøre det i morgen? Har du ikke lockout? Jeg har ikke været i skole siden ferien. Jeg har ikke været i skole i 1,5 år næsten. Har du ikke? Overhovedet ikke. Jeg har hoppet ud af skolen i 7. klasse. Fuck. Ja, fedt, og jeg skal til 9. klasse efter sommerferien. Det skal nok blive super duper. Det er spag i dag. Ja. Popline! Tøs på linjen! Altså nu skal skrive. Ej, er der en fræk tøs på serveren? Så lige bliver du bare sådan kigget og bandet på serveren. Er der en fræk tøs på serveren? Det skal nok blive. Jeg kan mærke, der er en tøs løs. Og det er ikke fordi, der er lige sådan velkommen til serveren line. Jeg vil lige finde et træ ved nok. Lad det ved at blive mørkt igen. Altså det er ret net hos mig, man. Fuck, jeg ved ikke hvor jeg hænger. Jeg tror jeg har mødt en ny jungle nu. Jeg har så mødt den anden. Det er den samme jungle. Okay, nu gør vi simpelthen et spring. Er I klar? Nej, det kunne vi ikke! Så håber bare ikke du er død. Nej, så kan du se det i chatten. Jeg sidder bare sådan render rundt. Jeg ved slet ikke hvor jeg er henne. Jeg er bange, hjælp. Jeg vil finde et træ, jeg kan tage. Ej, det lød forkert. Jeg vil tage dig i et træ. Jeg vil finde et træ. Nå, det kan hun var ikke så fræk alligevel. Så var der så ikke en fræk tøs på linjen. Ej, altså, det ligger totalt det hele. Jeg har fundet et fort også baginde. Jeg må hellere slå det ihjel. Kom nu, jeg giver et kop heroppe. Takker. Jeg er sådan totalt faret vild nu, mand. Men selvom at det er let's play, så spiller vi sgu da på den alligevel. Ja, altså. Vi spiller færre, og vi snyder ikke, så det er okay. Det rager jeg ikke, jeg. Nej, det rager jeg gerne, vi snyder eller ej. Okay, nu har jeg i hvert fald, hvor meget mad har jeg egentlig? Jeg har også en farm. Næsten, ja, det laver ikke, men nu skal jeg bare kød, fordi vi skal have kød, du står stærkt, kød. Vi skal have kød godt. Det er det bare. Bare lover, fordi sådan, selv nødt til at spise noget for at overleve. Nej. Ja, når der kan være i skole i. No! Mega lang tid, hvad er 10 gange 10 så? 10 gange 10 det er 20. Ja, 10 gange 10 det er 100. Det er 20. Undskyld, jeg er ikke så god til matematik. Matematik og alt der har med skole at gøre, det er ikke lige mig. Det er ikke lige mig. At være pretty boy, det er mig. Pretty boy, det er mig, altså den der sixpack jeg har, den er bare, vent. Den står 11 om lidt og bare, nej. Til skrådstræk home. Ja, man, så er jeg hjemme. Skatter, jeg er hjemme. Jeg kommer lige. Nej, hvor er det blevet fint det her. Nej. Boom. Don't move 3 sekunder. Stop. Ej, hvor fint. Papa. Nu vil jeg lave alt det her mad, og så vil jeg... skal den få et kys lige bag dig. Jeg giver et kys med dig. Min økse er bedre end din. Undskyld min ven, undskyld. Ja, jeg tror vi har nok kød. Okay, sådan, jeg er 31 i den, så har jeg 12 stykker af det der kokød, og så har jeg sådan... Kokød. Kødko. Kødko. Kødkød. Ja. Det har du ved? Du er bare en ko. Ja, men jeg kan sgu da ikke være svin. Jeg har faktisk fået arbejde i dag. Og det tillykke med det. Som svinepasser.
Svinepasser, er det sådan, du skal passe mig? Ja. Jeg kommer seriøst til Sjælland hver dag for at passe dig. Og så har jeg sådan en pisk med hver gang, så hver gang du har køftet, så smadrer dig i nakken med den. Ej! Okay, jeg laver altså lige nogle flere ovne, så fordi det her, det går så langsomt, hvis vi kommer over en år. Har lille mulig ikke tålmodighed. Ej, for helvede, mand. Altså, tålmodighed, det er en ting, jeg aldrig nogensinde får. Ligesom når man venter på at få sin pizza, så den tager altid 1000 år længere, end man venter. Den er færdig med kvarter, så man kommer ud, den er færdig med kvarter. Okay, så sådan her, der kan vi lave, det er køkken, ikke? Laver vi et langt køkken. Sådan. Det er køkken, og så kan det være noget andet. Du så skal lave mange flere af de der ovne. Sådan, man. Det er faktisk så fint. Jeg håber ikke min far kommer. Hvorfor? Hvad han spank dig? Nej. Nej, det er sgu da det min mor så, altså sådan, hallo. Simpelthen. Ej, får ikke at høre på. Simpelthen. Det kilder alle de rigtige steder. Når du bøvser, så kilder det i undergulv. Så kilder det i mit mellemgulv. Kilder i mine underbukser. Sådan. Og sådan. Prøv at se, så har vi lige lavet en masse ovne. Fuck, det er frækt. Ja, nu skal bare sådan flytte alle tingene indenfor. Så vi ikke behøver at være udenfor mere. Jeg fejler. Og vi skal også lave sådan en chestrum og det hele, altså. Den anden side, det kan være et chestrum. Okay, nej, vent, så skal jeg lige ned her. Jeg skal ind med de her 2 ovne, og så laver jeg lige, har jeg noget træ. Det har jeg i hvert fald lige der. Og så skal vi også lige ind med det her. Og så laver vi lige nogle chests. Vi skal have lys, fordi at dem der ser på YouTube, de kan næsten ikke se noget. Nå, ja. Hvor er spejl? Så er der lys. Fanden. Okay, nu har jeg lavet... Jeg bader min fakkel, din fag. Jeg smadrer din fakkel. Ej, det kunne jeg ikke finde på. Undskyld. Ej, har jeg lys? Ej. Det er sgu dejligt. Ej, okay, det er så chestrum, ikke? Jo. 1, 2. Det er dejligt. Og prutterne, de dufter dejligt. Nå, det var ikke det. Prøv at se. Nej, jeg får chest. Okay, den øverste, lidt nederste. Det er stenchest. Min pik er lige ved at eksplodere. Nå, det var ikke det. Optog vi. Ellers så skal jeg stoppe nu, og så kan vi gå i gang med episode 2 så. Ja. Siger vi farvel, ikke? Og så vil vi optage. Mikkel siger farvel, og Niklas siger farvel. Farvel.